go. Ej, ja. Ja. Der var fart, god fart. Over bunden. Forbi koloniherren. Så er der vinden. Så er der vinden. Ja! Nej! Ja, tak! Okay. Nej. Okay, der er fart på. Ja, forbi koloniherren. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Und los geht es! Oh!